Så går vi i gang. Er I klar derude? Er I klar? Fordi nu gør vi det. Jeg flytter mig væk fra hende. Altså, jeg tager hende ned sådan her. Tager snoren. Holder den sådan her. Holder den kort. Nu stiller jeg mig plads. I stedet for, at hunden går på plads. Jeg venter, til hun kigger på mig. Der. Der får hun godbidden. Jeg prøver lige at rejse hende op. Kom. Sådan der. Og så vender jeg mig lige rundt igen. Sådan der. I kan se, der. Hun er ikke trænet. Så det er ligesom jeres hunde, ikke?